Klokken den er 2:30 om dagen, og der er helt stille i dag. Vi er alle sammen på hver vores værelse og er helt døde. I dag, der skal vi få gjort det med Balden. Han slipper ikke. Vi skal have ham op på et bord og ligge uden tøj på med chips og dip til musikvideoen. Og så skal jeg også lige finde mig en måde at hævne mig på med det, han gjorde i går med poolen. Ja! Shit, man. Kan vi bestille pizza? Jeg magter ikke at rydde op, mand. Og se, hvor meget lort der er derude. Men jo, lad os bestille pizza. Vi bestiller pizza. Godmorgen! Nej. Armin sover stadig. Jeg siger til dig, at jeg skal til dans om 40 minutter. Står der her i min kalender. Skal du til dans? Ja, jeg skulle lære, hvad hedder det? Polka. Nå, til brylluppet. Det bliver det bedste at se dig danse. Du ligger der som sådan en skudt hjort. Hjort? Hjort? Kom op. Kom ud. Lad os bestille mad. Kom op med dig. Hvorfor skal jeg gå ud for at bestille mad? Jeg kan sgu da ligge lige her. Hvad er der? Hvorfor har du haft vandhængen til? Jeg vasker op. Nej, du har vasket ikke op, det tror jeg ikke på. Jeg vasker op. Kom og kig. Jeg vasker dig ikke på hovedet, mand. Nogen skal jo gøre det jo. Kom og hjælp til. Nej. Jeg venter på det rette tidspunkt. Jeg har en flaske vand. Stående derop. Og så hælder jeg den ud over ham. Så prøv at gøre det, når han går ud. Når han går ud og ryger? Når han går ud og ryger, så slukker han smøg. Hælder ud over ham. Så luk døren, så han begynder at fryse derude. Hvis jeg kan. Folk vil gerne have, at Armin skal lave YouTube-video igen. Han gider ikke. Ses. Lad ham være. Giv mig lige lidt. Han skal lave vores musikvideo i stedet for. Ja. Nej! Den har jeg lige været ude at bage, ude i stenovnen, ude i skuret. Ja, tyk. Hvad har du bestilt? To pizzaer og en durum og en burger har vi. Det er fordi, han vil have lidt af hvert. Men du spiser ikke det hele. Nej, det gør han ikke. Nej, det er totalt fros. Den har du sgu da ikke køleskabet. Nej, fuck, der er meget dressing på. Nå, hvad fanden? Vi er jo i Jylland. Gå ud i dag. Vi gør det, når vi har pakket. Lad mig se. Hvad laver din idiot? Så fik vi købt dip til Balkens navle, og duft er det vigtigt. Og så har jeg lige set i nyhederne, at hende Mette der, hun fraråder stærkt at tage sommerhus. Hun siger, lad være med at tage sommerhus. Vi havde jo troet, at det var okay at tage sommerhus og isolere os væk, men jeg kan godt se, at hvis alle gør det, så hjælper det jo ikke rigtigt på det. Så ja, vi må tage hjem, og så stopper corona. Ferien. Og munken, han er bare stukket af for alt sit opvask. Han har taget ud og træner alt muligt, og han har faktisk sendt mig nogle videoer. Det er sgu lidt sjovt, at folk de siger, at munk han er på gråt, han er på steroider, han er på det ene og det andet. Og det bliver sgu lidt smiret. Altså, det har noget at gøre med hård træning, og det er ikke noget med at gøre med, hvornår din krop giver op. Det er mere om, hvornår dit mindset giver op og bliver ved med at tro på dig selv. Hvad fanden, har du fået hår igen? Det går hurtigt.
Det går rigtig over det. Det vokser ligesom weed. Nu slipper du ikke mere. Nu skal du op på desken. Jeg har ikke noget problem med det. Det er ikke mig, der skal spise for min navle. 60. Jeg hedder Lone. Det er lidt bødt. Jeg gør det selv. Jeg ved godt, hvor min navle er. Og så vil jeg gerne det dårlige omtales for hende. Eller hen. Det skal lige være sådan en god bunke. Ja, sådan her. Power. Jeg hedder Lone.